Godt. Er I klar til at folde noget brød? Jeg tager lem her og lægger væk. Så bruger dem senere. Så drysser jeg den på med lidt mel. Og vender dejen ud på det. Bum. Man skal ikke være bange for at komme for meget mel på det. Det skal nok gå. Så længe det går ind i dejen her, så former jeg dejen rundt, strammer den op fra kl. 12 af, hen mod midten. Og altså ikke et digitalt ur. Det her, nej, ikke et digitalt ur. Tak, Camilla. Og jeg bliver simpelthen ved med at stramme op hele vejen rundt. Jeg gør det langsomt nu, indtil den begynder at krakelere lidt her i kanten, så betyder det, at jeg strammer den op så meget, som jeg overhovedet kan. Og der er jeg faktisk ved at være nu. Det kan man lige ane her, så jeg vender den rundt. Og kører hænderne ned, sådan her. Lige for at give den det sidste. Og så. Godt. Så er vi her. Det var den første opstramning. Så deler jeg dejen i to. Jeg har gjort det et par gange efterhånden, så jeg kan godt nogenlunde mærke, hvornår størrelsen er lige store her. Og igen, drysser med lidt mel, og strammer dejene op. Og Camilla, det var det her digitale ord, vi snakkede om. Jeg skulle bare lige være sikker. Jo. Hele vejen rundt. Og vender den rundt. Og igen. Helt ind. Det var den ene. Så tager vi den anden. Igen. Hele vejen rundt. Det er helt tilladt at nyde den her proces her. At man kom fra noget, der var havregrød, og så hen til en proces, hvor det er, at vi faktisk kan begynde at forme de her deje. Sådan. Nu skal de her to her have lov til at lige at hvile 5 minutter, for at glutentråden og glutenstrengen kan slappe af, så det gør det nemmere for mig at folde dem til aflange brød i de her former. 5 minutter. Nu til foldningen af de aflange brød. Jeg har formlen her. Drysser med fuldkornssturum. Det kunne også være fuldkornsrismel. Eller anden form for fuldkorn. Stiller den til side. Så tager jeg hvedemel og drysser på bordet her. Og tager en af de deje, som jeg stamte op for 5 minutter siden, og vender rundt. Bum. Strækker den forsigtigt ud her. Og så er det her, jeg lige skal sørge for at få mel væk. Så tager jeg fat i hjørnene. 2/3 over. Spidsen. Kinderne. Og så der. Så er det vigtigt, at de ligger 2/3 over her, så det ligesom bruger vægten til at lave en lukning. Sådan. Hold igen. Lidt mel på bordet. Jeg tager min dej. Vender den rundt. Strækker lidt ud. Så tager jeg hjørnerne. Spidsen. Siderne, som jeg lige kalder kinderne for et øjeblik siden. Så sådan en lille konvolut lignende ting. Så vipper jeg den her over. Bum. Og løfter op. Det her med. Stræk over. Det kunne ske, at man lige skulle tage at se det i slow motion. Når jeg er så færdig med det her, så i morgen, når det skal bages, for det tager cirka 12-16 timer, så skal den her gerne være forsvundet, den her streg, der er her, og så skal den have en flot hævning hele vejen op her. Kommer sådan en hætte på, det kunne også være en frysepose. Prøv at se, der ligger de jo sødt der. Og der skal simpelthen lov til at ligge i 2,5 timer, måske 3 timer, indtil der de føles lune, og har fået en lille bitte hævning. Og det kan man faktisk godt se, når det er, man har gjort det tilpas mange gange. Men det kræver meget øvelse. Så kræver det også, at man har det meget sjovt med processen.
Så 2,5-3 timer ind på køl, så skal der bages i morgen.